Hej, det er Monika. Velkommen her til Facebook-siden for Mojo Kommunikation. Jeg er rigtig glad for, at du kigger med, og jeg er rigtig glad for, at der er så mange, der stiller spørgsmål til mig, der kommer med kommentarer og synes godt om osv. Og når alt det er sagt, så er det jo lidt pinligt, at jeg faktisk ikke har haft overdrevet meget fokus på min Facebook-side det seneste stykke tid. Den gode forklaring, hvis den findes, det er, at jeg har meget travlt i min virksomhed. Mojo Kommunikation er blevet, hvad kan man sige, jeg har fået mulighed for at være med i nogle forskellige projekter og byde ind på nogle opgaver, som er ualmindeligt interessante. Nogle af dem tager rigtig meget tid. Jeg har fået en række nye, meget spændende kunder, og jeg er helt begejstret og glad for at arbejde i øjeblikket. Ja. Og hvad er det så, jeg prøver på at sige til dig? Det er egentlig bare, at jeg har forsømt min Facebook-side, fordi jeg har haft travlt. Det er ikke et råd, du skal tage til dig, fordi den bedste Facebook-side, den er bemandet, den er passet og plejet 24/7, 365 dage om året. Det vil være mit råd herfra til dig på denne regnfulde mandag. Ha' en fantastisk dag, det der er tilbage, og vi ses. Hej.